Det er lavet af som et tomrum. Du kan fylde hvad som helst i det, du kan også bare lade det stå sådan der. Du kan give den los og putte alle dine følelser og alle dine vrede og alle din negativitet og alle din kærlighed ind i det. Du kan fortælle det alt. Måske følger du en skits. Måske har du planlagt det hele op i hovedet. Det kan være, at det hele er tegnmaterialelagt. Og når det er, at du er færdig med dine skitser, så er det eneste, du skal, det er at male det, du havde tænkt. Du kan ikke flyve, når vingerne er for tunge. Du bor i byen, men ånder for naturen. Overfladen er du blank og rød, med spejlblanke duk. Indenunder er din spænk